Halløj, Jesse Brown, og velkommen tilbage til Sea of Thieves. I sidste episode, der strandede vi på den ø, der var derovre. Jeg havde lidt problemer med at finde mit skib, men ved I hvad? Det var der faktisk. Jeg var bare gået den forkerte vej. Den outpost, vi er på vej hen imod, den skulle altså gerne ligge herude et eller andet sted. Ikke helt sikker. Men nu må vi se på det, fordi vi har ikke rigtig andet valg. Der ligger ikke rigtig noget den vej ud af, eller det gør der. Der ligger værts ende. Og der skal vi ikke ud lige nu, så langt er vi ikke kommet. Jeg tror måske, at det er den ø, jeg har kurs mod ret fremme her. Lad os prøve at se, hvad der står her. Booty Isle. Den kan vi i hvert fald finde på kortet, hvis vi lige slipper rattet. Og bremsen i bund, så må vi gå herned og kigge en gang på kortet. Fordi her, ja, Booty Isle, godt. Vi skal lige en lille smule mod højre. Det vil altså sige, at vi skal mod nord herfra, cirka. Så prøv at se her. Lad os komme op til kompasset, for jeg kan ikke se en skid. Prøv at se her, kompasset. Vi skal en lille smule mod nord. Det må være den ø derovre. Det er slet ikke der, hvor vi kommer fra. Det må være den ø derovre, som vi skal over til. Så det tror jeg, at det vi satser på. Så vi skal altså bare sejle mod nord herfra, hvis vi ellers skal komme den rigtige vej, når vi lige får ankret op her. Fordi lige så snart er vi får ankret op, så begynder skibet altså at sejle, for jeg har sat fuld knald på. Upsi, den her vej her. Det er den der. Var det ikke den? Jo, det må være den der ø derovre. Det må være den ø. Så lad os prøve at se, om vi kan komme derover i. Der er altså et frygteligt stormvejr der. Jeg er ikke lige helt sikker på, at vi skal sejle ind i det. Lad os se, om vi kan sætte kurs mod den ø der. Hvis det er den, og vi kan få en quest med noget skattejagt, så kunne det altså være lidt fedt. Hvis vi ikke kan, så må vi ud og lede igen. Fordi vi skal have en ordentlig quest, så vi kan få tjent nogle penge, så vi kan købe stof til vores båd og grej til os selv og alt muligt. Jeg tror altså, det er den der. Det ligner rigtig meget en outpost, den her. Men vi sejler lige mod det uvejr der. Jeg er helt sikker på, om det er godt eller skidt. Jeg skal blande mig her. Kom til. Vi skal også ud på de små øer. Jeg ved, vi kan finde ret cool ting ud på de små øer også. Jeg skal blande mig her. Lad os komme herover. Jeg vil også se, om jeg kan finde nogle andre skib på et eller andet tidspunkt. Det kunne være fedt, hvis vi kunne synke et andet skib. Synke? Det kunne være fedt, hvis vi kunne sænke et andet skib. Ikke synke. Man synker jo sådan set ikke skibe. Jo, skib de synker. Men man kan ikke synke et skib. Det derude, det er sgu en outpost, mand. Fedt. Det er måske meget godt, at jeg skulle sige, at vi skal lige have sænket sejlet en lille smule. Men det er måske meget godt, at det bare vender den vej der, at vi ikke har fuld knald på. Kan vi komme derover? Det kan vi. Vi kan godt komme derover, mand. Jeg ved bare ikke, om det er en... jeg ved bare ikke, om der er noget på den outpost. Kan vi ikke sætte på, der er det? Hvad skriver den? Plunder outpost. Yes, mand. Vi fandt den sgu da. Hvad siger jeg så, mand? Kapsan Serrano er sgu da ikke helt dårlig til det her. Jeg synes, det er godt, der. Lad os så se, om vi kan få lagt vores skud til et eller andet sted her i nærheden af havnen. Det må sgu være havnen. Nu tror jeg, at vi kommer ind med alt for høj hastighed her. Kan vi eventuelt kan vi sænke det her en lille smule? Ups. Sænke det opad. Ikke så meget fart på, så render. Og fat i rattet igen. Vi skal dreje. Ja. Det er det rigtige sted, det her. Kan vi få lov til at dreje rattet lidt? Tak skal du have. Er det et kæmpe skib, der ligger derude? Eller det er en outpost? Det må være en outpost. Jeg håber ikke, der er nogen, der har så store skib der. Shit, mand. Så er vi færdige. Hvis vi bliver angrebet af sådan en der, så er vi i den grad bare færdige. Jeg tænker lidt, hvis vi lige sejler lidt tættere på her. Det må vi måske ikke rigtig nogen grund til. Vi kan sgu også bare... Ved I hvad? Vi kan parkere her. Vi drejer lige rattet fuldstændig sindssygt til venstre. Bum. Og så trykker vi på bremsen. Og så hopper vi fra bordet her. Sådan her. Så ved vi i hvert fald, hvor vi har vores skib. Det står lige der. Det er jo sgu ingen steder. Sådan her. Lad os så se, om vi kan finde et eller andet. Prøv at se, der er jo masser af folk her. Der er jo masser af ting, vi kan. Ham her. Hej med dig. Ja, du er glad for at se mig. Jeg er også glad for at se dig. Det er ikke dig, jeg vil snakke med. Jeg vil op og snakke med en, der har nogle quests til os. Det tror jeg, vi kommer meget længere med. Hvad er det her? Det er equipment. Vi skal op til ham, der står heroppe. Det er ham heroppe, der har quests. Ham her. Ham vil jeg gerne snakke med. Hej. Ham med dig. Toxius, hvad står der? Scene Trader Maureen. Hvad har vi med den her? Okay, vi skal snakke med dig. Sådan der. Come on, Maureen. How can chickens and pigs be dangerous? What? Browse the Merchant Alliance Office. Lad os prøve at se en gang, hvad de har at tilbyde os. Vi kan ikke tage nogen af de her, fordi de koster... Hvad? Voyage Inventory Full? Okay. Seriøst, vent lidt. Kan vi eventuelt droppe den her... Voyage? Er det fordi, vi skal ud på vores skib for at droppe den? Men det tror jeg, vi skal. Jesus Christ. Okay, vi skal lige ud og se, om vi kan...
droppe den her quest. Ja, vi fik jo altså en quest i sidste episode, og det er altså den, jeg åbenbart har gang i nu. Det var ikke med vilje. Det var ikke meningen, jeg ville snyde nogen. Jeg ville rigtig gerne bare have en anden voyage, end den vi er på. Det er noget med, vi kan vote om at skip den her voyage, kan vi ikke det? Propose voyage? Okay, vi har dem her. Cargo run of pitiful worth. Embark on a cargo run on this initiation voyage. Og det er fordi, vi har alle de her jo. Vi har jo taget alle sammen. Okay. Deliver shipment for a pitiful customer. Lad os prøve at se, om vi kan tage det her cargo. Hvad er det, hvad? Vote for voyage. A cargo run for pitiful worth. Vote to cancel. Vi skal ikke cancel den. Hvordan ser vi så quest received? Okay, nu skal vi lige prøve at se her. Vi skal lige finde ud af, hvordan vi ser det her. Er det den her cargo run, eller hvad? Hvad er det her? Det ser sgu da meget mere spændende ud. The Plunder Outpost. Collect 5 crates in the name of Travis. Okay, den skal vi ikke have. Vi skal lige prøve at se, om vi kan tage den her cargo run. You hereby request to collect 3 crates in the name of Senior Trader Marine from Plunder Outpost. Fra Plunder Outpost? Det er jo her, mand. Er det ikke den, vi er gang i? Hvad? Senior Trader Marine. Hvem er det, der skyder? Eller er det torden? Er det torden, eller var der nogen, der skød? Hvad er det? Jeg tror, der var nogen, der skød. Kan vi eventuelt bruge vores kikkert? Kan vi godt. Jeg tror bare, det var nogen, der lavede torden, skulle jeg sige. Jeg tror bare, det var torden. Vi kan ikke se nogen andre skibe i nærheden her overhovedet. Det derude, det ligner også en outpost eller andet den stil. Der skal vi nok ikke ud lige nu. Der er en mast. Det er vores egen. Okay, lad os se, om vi ikke kan... bare lige kan komme ind til land her igen, stille og roligt. Upti. Det er sjovt, der er lysere under vandet, end der er på land, når det er aften her. Lad os se, hvad det er, vi skal med den her, for jeg har ingen idé om, hvor vi finder de der crates der. Men tænker jeg, det der, vi skal prøve at se, om vi kan finde ud af. Fordi det er nok ikke bare, det er nok ikke bare nogen, vi skal finde. Sidst jeg snakkede med en merchant her, der fik vi sådan en bur. Collect cargo. Holy shit, skal vi have det ombord på skibet et eller andet sted? Hvordan hulen... Hvad er det? Vi går med en masse rom. Det skal vi have bragt et eller andet sted hen. Hov, shit. Smadrer jeg noget af det nu? Det gjorde jeg sgu nok. Det er ikke så godt. Vi skal nok ikke smadre det her. Så får vi jo ikke noget for det, mand. Lad os komme ud til vores skib her. Jeg finder nok, at vi kan svømme med sådan en her. Det synes jeg er super godt. Det er måske ikke helt praktisk at svømme med hænderne fyldt. Lad os se, om vi kan komme op på... Nej. Rolig. Vi skal ikke smadre dem. Stille og roligt. Kan vi sætte dem et eller andet sted hernede? Kan vi få lov til det? Det er noget, vi plejer at kunne sætte ting på gulvet her. Jeg har ingen idé om, hvordan vi sætter ting ned her. Er det på Q? Det er ikke på Q. Er det på E? Er det på W? Det er det heller ikke. Godt så. Okay. Vi prøver lige igen. Prøv at se. Det er noget, vi skal trykke. X. Goddammit, mand. Det tog mig sgu lige lidt tid at finde ud af det her. Vi skulle trykke X, mand. Det skulle da rigtigt. Det kan jeg godt huske sidst. Jeg synes bare, i betaen, der var det sådan... Jeg skal lige sådan se, om der er mere cargo henne. Der var det sådan, at når vi gik ned i lastrummet, så stod der faktisk place chest. Men det gør der ikke mere. Der skal vi jo bare trykke X. Det kan også være, at jeg husker helt forkert. Men jeg synes bare, at der stod, at vi kunne place vores chest dernede. Det gjorde der nok ikke. Det er nok bare mig. Har vi mere cargo? Collect cargo. Sig mig en gang, mand. Hvor meget skal vi... Slæb frem og tilbage. Er det... mand. Var det 3? Okay. Can you kill me, please? Hey, hvem snakker til mig? Jeg sidder fast. Vi skal nok heller ikke droppe det her cargo. Hvem? Der er en anden. Ja. Hvordan er vi snakker? Jeg kan høre en, der går. Der. Skal du dræbes? Så kom tættere på. Skal jeg sætte mig og dræbe dig? Sådan! Vi fik ham! Hvorfor skulle vi slå ham ihjel? Nå, okay. Pick up crate of luxurious clothes. Det er et luksustøj. Vi skal lige no problem til ham her.
Okay, lad os komme over med det her til vores skib. Hvorfor? Hvorfor ville han dræbes? Det så godt nok ud som om, at han var blevet besat af et eller andet ondt. Lad os komme herop igen. Lad os komme herop. Nu skal vi have luksustøj ned i vores... hvad hedder det? Ned i vores lastrum hernede. Jeg skulle til at sige ned i vores ting her. Lad os sætte det. Der. Og så skal vi ind i og hente det sidste. Jeg kunne godt tænke mig at se, om han havde noget ombord på sit båd. Kan vi det? Kan vi gå over og raid hans båd? Lad os se engang, om vi kan det. Det skulle være lidt cool, hvis vi kunne det. Der skal være... Oh. The fuck? Hvad sker der, mand? Er hans skib blevet... Oh! Får jeg igen? Vi kan ikke komme op på hans båd, eller hvad? Det synker! Hans båd synker! Okay. Det er måske, fordi han er logget af. What the fuck? Jeg tænkte, hvorfor kan vi ikke komme op på hans båd? Jeg ville gerne lige have set, om han havde noget awesome stuff. Det havde han nok, men det kan vi ikke bruge sådan noget. Godt, vi skal lige skynde os ind en gang, fordi det er noget med, der også er hajer herude. Vi skal altså ikke svømme rundt herude, mens der er hajer. Jeg tror, vi skal have fat i en kiste mere. Eller en, hvad hedder det? Et stykke cargo mere heroppe fra. Så kan det være, at vi kan komme videre med vores quest. Så hvis vi lige skynder os op til ham her. Jeg ved ikke, hvad det sidste er, vi skal have med fra ham. Lad os se, om han har mere til os. Er det det? Kan det ikke cargo? Jeg håber ikke, at vi skal have særlig meget mere med, fordi jeg har ikke tænkt mig, at vi skal fylde vores skib med alt muligt gøjl. Så bliver det jo alt for tungt, så kan vi jo ikke sejle. Jeg ved ikke, hvor vi skal hen med det, men det må vi lige se bagefter. Jeg tror, vi får at vide, hvor det skal hen. Det håber jeg lidt, vi gør, fordi ellers så... Ja, vi skal jo ikke bare sejle rundt med alt det her stof her hele tiden. Det giver jo ingen mening. Lad os komme op på vores båd her. Sådan her. Og ned i vores lastrum med det her. Oh, shit, mand. Serrano, for helvede. Hvorfor er der ikke kort over den her båd her? Det er der nok ikke. Det skal der nok heller ikke være. Drop cargo. Har vi så? Read delivery note. Åh, vent lidt. Deliver to. The finest... Hvad? The finest trading post. Stop reading. Skal vi have mere? Vent lidt. Lad os lige gå tilbage og tjekke, om der er en mere. Fordi det ville være dumt at tage afsted, uden at vi har fået det hele med. The finest trading post. Den havde vi jo sådan set set. Den havde vi jo sådan set set på vores, på vores kort. Ah, prøv at se, vi har en skygge. Nice. Lad os komme op til ham der igen. Lad os lige prøve at se, om der var mere. Jeg tror ikke, der var mere. Vi skulle vist kun have tre stykker cargo med til ham. Hvis han ikke har mere. Hvis han ikke har mere, så smutter vi. Det har du ikke. Du har ikke mere. Nej, var det det? Hej, hej. Så smutter vi. Lad os komme over til vores båd igen. Og så er vi dem, der er smuttet herfra. Hvis vi kan lade være med at sidde fast i den sten der. Det er bare 18 gang. Lad os komme over til båden. Fordi så kan vi komme afsted med det her. Så kan vi tjene nogle penge. Så kan vi bruge vores penge på alt muligt. Jeg tror bare ikke, at vi tjener særlig mange penge på det her. Men lad os se. Det er da i hvert fald en start. Alting tæller. The finest trading post. Lad os prøve at se en gang. Lad os lige komme ned og tjekke vores kort. The finest trading post. Den havde vi et sted. Er det bare mig, der ikke? The finest trading post. Den er jo der. Så der, hvor vores skib ligger. Vi skal sådan set bare mod vest. Hvis jeg læser det her kort rigtigt, så skal vi mod vest. Vi kommer forbi en, der hedder Lost Gold Fort. Og så kommer The finest trading post. Det er et lille bitte, bitte ø. Den skal vi nok komme ud til. Lad os se, om vi kan komme op og få sat sejl og alt muligt. Det vil sige, fuld knald på det her. Sådan der. Og vi har vinden den rigtige vej og rettet det drejet en eller anden sted hen. Jeg har ingen idé om, hvor vej rettet det drejet. Men vi skal mod vest. Så det vil sige, at vi skal faktisk næsten lige forbi den ø derovre. Så må det være det. Lad os se, hvor vi kommer hen. Vi hiver det her anker op. Så må vi se, hvor langt vi kan komme. Op med det. Og færdig rettet. Så er vi dem, der er smuttet. Vi sejler mod vest. Ja, ja, ja. Jeg tror, den der... som jeg snakkede om lige før, da vi kiggede i kikkerten sidst. Det var der nat, eller det var lige ved at blive aften, kan I huske det? Der kiggede vi derover. Jeg tror, det der, det er den lille bitte trading post. Det er ikke den, vi skal hen til. Vi skal forbi den. Og så skulle den gerne ligge på den anden side. Jeg håber ikke, at der er pirater i nærheden her. Der er nok ikke andet end pirater, Serrano. Skidt med det. Men lad os komme herover af, fordi vi skal forbi den der. Og så skulle den gerne ligge lige på den anden side af øen. Det skulle være en lille bitte ø. Så skulle der ikke gang i det sejl der, men hvad fanden sker der? Kan vi eventuelt fange noget vind et eller andet sted? Det kan vi måske ikke. Skib med det. Nu prøver vi. Jeg har ikke set en skid for det sejl der. Det står helt vildt meget i vejen. Man kan sådan næsten se, hvad vej at det blæser. Det skulle stadigvæk svært lige at få fanget. Nu sejler vi ind i øen lige om lidt, så rammer. Slip det der.
og fat i rattet. Og så skal vi godt nok dreje. Vi kan også bare sejle den her vej forbi øen. Det sker der ikke noget ved. Lad os gøre det. Lad os gøre det! Lad os prøve at se, om vi kan komme den her vej rundt om øen her. Jeg er stadigvæk vildt imponeret over det her vand her. Jeg synes, det ser så godt ud. Og det er altså ikke engang fordi det her spil her, det kræver særlig mange ressourcer. Synes jeg ikke. Jeg synes ikke, at det er et tungt spil. Det fylder godt nok omkring 40 GB, men wow. Det at køre det, det er altså ikke overhovedet ikke noget problem. Skal vi ikke rundt om den ø der, synes du, Serrano? Halløj, kaptajn Serrano. Vi skal den vej rundt her. Drej for helvede. Satan, man kan vide, om det hjælper at skifte til vinterskrog på sådan en båd her. Det gør den nok ikke. Vi skal sejle igennem her. Hvis vi kan. Og så skal den gerne ligge på den anden side. Ja, det er en pirat igen. Lost Gold Fort. Præcis, mand. Så skal vi på den anden side af det her. Jeg håber sgu ikke, vi bliver nakket derinde fra. Det vil altså være lidt skidt. Vi skal ligge lige på den anden side. Jeg tror, det er den ø, der ligger derovre bagved. Jeg tror, det er den lille bitte ø. Prøv at se det andet, mand. Der må også være alt muligt godt, vi kan få det indenfra. Det er der garanteret. Er der garanteret, der er? I har sikkert alt muligt godt. Okay, lad os komme herover. Jeg er lidt i tvivl om, det er den lille ø, der ligger lige fremme for masten nu. Eller om vi skal en lille smule mere til venstre. Men vi sejler mod vest nu, og det er den rigtige vej. Det ved jeg, for det lå vest på i forhold til, hvor vi var før. Så muligvis er vi på rette vej. Var det cool her, men jeg synes, det er så hyggeligt, det her. Det er et hyggeligt piratspil. Serrano, den hyggelige pirat. Det er mig. Det er lige mig, det her. Så skal vi den her vej her. Der er godt nok mange bakker her. Eller bølger. Bakker? Serrano, for helvede. Det er jo ikke bakker, det er bølger. Jeg tror, det er den der lille ø, der ligger herovre. Lad os håbe det. Det er så altså ikke så langt. Vi skal ikke særlig meget fart på her. Kan vi få justeret det her ret? Eller justeret det her en lille smule? Vi skal ikke fange noget vind et eller andet sted. Det er nok mere eller mindre umuligt. Nu støder vi mod det der klipper lige om lidt. Drej, Serrano, alt hvor du kan. Vi skal ikke derind. Vi skal overhovedet ikke ramme de klipper der. Sådan der. Ej, det kan ikke være den. Det kan sgu ikke være den. Hvad er det der så? Eller hvad? Nej, det er ikke den. Jeg er helt sikker på, det ikke er den. Vi er faret vild. Eller er det der en trading post? Nu bliver jeg lidt i tvivl. Vi skal måske lige herud og lægge anker en gang og kigge på vores kort. Nej, det kan da godt være, det er den der. Det skal godt være, det den. Sejler vi lige ud nu? Kan vi nå ned og kigge på kortet? Løb til render. Finest trading post. Vent. Holy. Det er den. Vi skal op til rattet igen, Serrano. Upti. Hops. Det er den her over, mand. Det er den lille her. Finest trading post. Vi gjorde det, mand. Nu skal vi bare ind og aflevere vores stof herinde. Stille og roligt, Serrano. Ups. Og nu skal vi så have stoppet båden. Inden vi rammer den. Stop nu! Stop! Ja. Nice. Godt så. Huha. Det var godt nok tæt på. Godt. Vi skal have samlet de her op. Pick up. Og så skal vi ind med det her. Og det her rom her. Det har bare så meget på fornemmelsen, at vi får smadret det her. Jamen lidt. Det er måske heller ikke så smart bare at hoppe i vandet med en hel kasse rom. Lad os komme hen og se, om vi kan få afleveret det herinde. Hov, kan vi komme op og få noget luft? Så vi ikke drukner? Det kunne vi godt. Hvem skal vi så aflevere det til? Jeg tror måske... Står der en deroppe, eller hvad? Vi skal måske ind til stigen her. Det er nok en god idé. Det er nok en rigtig god idé at klatre op på stigen her, tror jeg. Kom så. Der er sgu da langt herovre. Sådan her. Jeg ved ikke, hvor han gør det der rom, når han klatrer. Jeg vil heller ikke vide det. Hvem skal vi aflevere det her til? Hallo? Er der nogen? Er det dig? Skal du have det? Skal du have det her? Deliver? Det skal vi. Ja. Se, vi fik 350 penge for det her. Nu skal vi ud og hente det andet. Vi har også noget tøj, men vi kommer tilbage igen. Lad os svømme over til vores skib. Merchant. Sådan der. Nu får vi både reputation, og vi får penge, og vi får det hele, mand. Vi bliver snart den mildeste pirat her. Sådan her. Lad os komme op på vores skib igen. Hold da op, hvor det gynger. Hvis jeg var typen, der blev søsyg, så var det her ikke noget for mig.
Climb ladder. Sådan her. Bum. Lad os se. Du skal lige have fat i det andet her. Der ligger noget tøj her. Den her. Lad os lige tage en base først. Pick up. Sådan her. Ind med det her tøj her. Så kan vi lige vaske det på vejen. Oh. Upsi. Så kan vi aflevere noget vasket tøj her. Sådan her. Så bliver det også rent, når vi svømmer rundt med det her, tænker jeg. Prøv at se, det er jo møgbeskidt. Der er masser af pletter på, så det er helt fint. Kan vi eventuelt få noget luft sådan her? Tak skal du have. Så lad os komme hen og aflevere det her også. Så får vi garanteret endnu flere penge. Vi har i hvert fald tjent, vi tjente 350 penge på at aflevere det her. Kan vide, om vi også tjener. Hvis vi tjener 350 per styk af dem her, så skal vi helt klart til at lave nogle flere cargo runs. Jeg tror umiddelbart bare, at der er flere penge i at rende ud og skrave kiste op, skulle jeg til at sige. Grave kiste op et eller andet sted. Og det er der nok. Men det her, det er jo en god måde. Lad os prøve at se en gang. 50. Er du nær i? Du giver flere penge for rum, end du gør for tøj. Jeg skulle lige før ikke engang give aflevere den sidste scene. Jo, du skal nok få dit tøj. Lad os komme ind til vores båd en gang. Sådan her. Det var sgu da nær i, at give 50 for den sidste. Men vi får se, ja, vi får sikkert også kun 50 for den, vi har tilbage her. Kom nu. Vi skal have noget luft. Prøv at se, når vores båd den gynger. Hvis jeg kan fange den der stige, når den er længst nede i vandet, så skal vi ikke klatre så langt. Prøv at se her. Lige nu skal vi klatre mega langt. Og hops. Sådan her. Okay, det lykkes ikke helt. Det lykkes første gang. Lad os komme den her vej her. Ned og samle den sidste op. Så kan vi få vores penge. Så kan vi stikke af fra hende, den nære tøs op på øen her. Det var da virkelig, virkelig skrald, det vi fik for det. Sådan her. Kan vi komme op og få luft igen? Gå mod solen. Sådan her. Så skal vi hen og aflevere den her, så får vi sikkert 50 penge. Jeg ved ikke, om vi kan købe noget fra hende her, eller om hun bare er sådan en... Jeg ved ikke, hvad man kan kalde hende, om det er bare sådan et sted, hvor vi kan aflevere quest. Jeg tror altså godt, vi kan købe noget fra hende. Ellers så kan vi da ikke andet måske få en quest mere fra hende. Det vil altså også være lidt cool. Så vi ligesom kan komme videre. Sådan her. Aflevere den her til hende. Det er jo stille og roligt arbejde, det her, mand. Det er overhovedet ikke piratarbejde. Hvad fik vi? 50 igen kun. Hvor er du nær i, mand? Hvad har du så? Browse Rachel Stock. Hvad har du, du kan sælge? Alt muligt fedt, som vi ikke har råd til. Fedt nok. Back to your... Og hvad, ship, hvad har du? Have you tried any... Well, seasickness cures. What do you have for sale? Is this your ideal job for you? Okay, hun har ikke noget. Hun har ingenting. Okay, hej. Hvad har du mere her? Hvad er det her? Open crate. Cannonballs. Vi har det hele. Nå, jeg prøver at se, at jeg har fået. Jeg har fået... Anchor ball. Hvis vi skyder dem her på andre skibe, så hæver og sænker den ankret på det. Jeg vil kalde dem prank balls, fordi det er sådan nogle, som vi kan prank folk med. Det er sgu lidt skægt. Men ved I hvad? Det var alt, hvad jeg ville vise for Sea of Thieves for den her gang. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt at kigge med. Og så håber jeg, I gider at kigge med næste gang, når jeg vender tilbage med meget mere Sea of Thieves. Fordi det her, det er simpelthen bare et super sjovt spil. Jeg håber lidt, at jeg kan få nogle andre til at spille med på det her. Det kunne altså være lidt fedt, hvis vi behøver at spille det her alene. Hov, hvad er det her? Hvad er det her? Jigborn. Den får folk til at danse, den tager vi også bare. Fedt nok. Men i hvert fald, tak for nu og på gensyn i næste video. Vi ses. Hej hej.